Så træner du karate, eller hvad? Nu skal du høre, hvorfor karate er fedt. Karate er mega fedt. Hver gang du har været forbi, har du ondt over hele kroppen. Du bliver smidig som en kat, men kan ikke gå dagen efter. Og dine knurrer kan du ikke længere mærke, men stoltheden indeni, den vokser stærkere. Stærkere og stærkere. Så træn med os, for sammenhold og sved flyder frit. Sammenhold og sved. Vi slider, vi kæmper, styrker krop og sind. I fællesskabet skær. Selvom at det gør nasse helvede til, smiler vi gennem tårer og slid. Nasse helvede til. Karate mega fedt i Skorbo Karate Klub. Vi ses hver onsdag klokken 18.